tilfreds med at blive klemt inde i en spurt i 1997. Det gjorde ham så rasende, at han midt under spurten kastede en drikkedunk efter konkurrenten. Det kaster ham selv ind som nummer 3. Mark Renshaw har som job at køre supersprinteren Cavendish frem i spurterne. Sidste år tog det dog overhånd, da han med disse hovedstød forsøger at nakke en konkurrent. Vi sendte ham ud af Tour de France, men direkte ind på andenpladsen på vores liste. Førstepladsen går til en ældre spanier, som ikke fik afløb for sit raseri under selve etappen. Derfor bruger han, hvad han lige har ved hænderne, et cykeldæk, til at nakke Rui Costa efter løbet i 2010. Dette angreb sender ham til tops i dagens top 3.